I år kom vi hele vejen igennem vores planlagte tur. Vi startede fra vores hjemhavn i Uí i det sydlige Belgien, hvorfra vi sejlede af Mars mod Namur, og her drejede vi ned af kanal Sambre og videre af kanal Loire til Ardennerkanalen og tilbage af Mars til Uí. En tur, der bød på 589 km, 158 sluser og 4 tunneller. Vi kom ned til Uí, hvor vi havde en dejlig barbecue-aften sammen med vores belgiske venner. Og i går startede vores tur, hvor vi sejlede mod Namur, op ad kanal Sambre til en lille by, som hedder Monimont. Og det er her, vi ligger nu. Vi sejlede i silende regnvejr i går, og da vi tjekkede vores filter her til morgen, der var det helt fyldt af en plastikpose, vi har fået suget ind. Så det er ikke nok at holde øje med, om der er grønne alger på vandet. Man skal også lige tjekke, om der er kommet poser og andre ting ind i filteret. Men nu vil vi sejle videre derudad, og vi snakkes ved en anden dag. Til andre, der vil tage denne tur, så vil jeg sige, at stykket mellem Namur og Charleroi er et stykke, der bare skal overstås. Der sker ingenting, og vi fandt ingen steder at ligge andet end ved sluserne. Men efter Charleroi bliver det en helt anden sag. Her er meget smukt, og det sidste stykke ud af Belgien er det bemandede manuelle sluser, hvor man hjælper til med at lukke og åbne. Det resterende stykke ned ad kanal Sambre vil jeg sammenligne med at sejle på Gudenåen. Meget landligt og smukt. Märkingen var sidste stop i Belgien, så det var tid til at få fyldt tanker og dunker op med diesel, da det er noget billigere i Belgien. Og heldigvis var der en bar, så man kunne få sin belønning for det hårde arbejde. Kanal Sambre blev genåbnet i 2021, efter at have været lukket i mange år. Der er lavet mange fine anlægsbroer med strøm, nogle er gratis, eller sagt på en anden måde, er der ingen, der kommer og opkræver havnepenge. Der er også flere løsninger på, hvordan man kommer igennem sluserne, fra man får udleveret en sender, til man drejer et håndtag, eller der er en fra VNF, der følger en hele dagen. Her fik vi et tips om, at det var en god idé med drikkepenge. Om det var det, der virkede, eller servicen var i top, det ved vi ikke. Men det fungerede bare, og vi havde ingen ventetid. Vi havde ganske få problemer med motoren i år, men på et tidspunkt var det ligesom om, at båden ikke trak så godt, som den plejede. Så der begyndte tankerne at gå tilbage til sidste år, hvor vi havde mange problemer. Da jeg ikke er super motorkyndig, ville det være lidt rart at have en at spare med. En halv time efter Dorte og jeg havde snakket om det, anløb en belgisk båd, som havde problemer med bovpropellen, så vi hjalp med at lægge til. Så gik snakken, og jeg fortalte om mit problem, og han sagde straks, at han ville hjælpe, og han kendte en del til DAF-motoren. Han fandt hurtigt ud af, at det var en utæt pakning i det hydrauliske gear, og vi efterfyldte gearolie, og han sagde, at jeg ikke skulle være bekymret, men det skulle laves, når vi kom til et værksted. Det er skønt med al den hjælpsomhed. I år har vi haft meget skiftende vejr. Det har regnet, vi har haft flere dage, hvor vi har haft trøjer og jakker på. Og i den anden ende af skalaen har vi haft nogle meget varme og fugtige dage, hvor man ikke har kunnet gå 2 skridt, uden sveden havlede af en. Når man sejler på kanal Sambre, er der længere mellem de større byer, hvor man kan handle. Så her gælder det om altid at have køleskabet fyldt, så man kan tage et stop hvor som helst ude i den skønne natur. Selvom vi nu har været igennem flere tunneller, er det stadig meget fascinerende at opleve, og man kan ikke lade være med at tænke på det kæmpe arbejde, det har været. Vi havde fået et tip fra vores belgiske havnefoged Brigitte, at vi skulle tage os tid til at besøge kirken i Asfalt. Det var meget varmt, da vi ankom, så vi gik en aftentur op til kirken. Da vi kunne se, at sidedøren var åben, ville vi kigge ind. Der blev vi mødt af et kor, der øvede til weekendens koncert,
så vi blev budt ind til generalprøven. Tak for en god oplevelse. Det kan godt være, at billedsiden i denne video ikke er lige så spændende som sidste år. Det skyldes nok, at vi ikke havde meget materiale med hjem. Vi havde travlt med at hygge os, og så var der en del sluser, der skulle passes. En dag sejlede vi kun 17 km, men der var vi også igennem 28 sluser. Da vi nærmede os Ponte Bar, ringede vi til værkstedet, som hjalp os sidste år. Mekanikeren sagde det samme, at I sejler bare videre, og når I kommer hertil, skal jeg nok fikse det. Vi ankom til værkstedet mandag formiddag, og der gik ikke længe, så var han i gang. Han kørte efter en ny pakning, og om eftermiddagen kunne vi sejle videre. Super service, og jeg kan varmt anbefale dette værksted. Så er vi nået til Chalville. Vi ankom samme dag, som finalen i fodbold skulle spilles, og det var mellem Spanien og Frankrig. Der har vi noget at lære i Danmark. Her var en fyldt plads midt i byen, hvor alle hyggede sig. Der var glas på bordene, og ingen smed mølle. Og selvom det ikke gik Frankrigs vej, forlod alle pladsen uden ballade og hærværk. Da vi havde et par dage, inden vi skulle have gæster ombord, var det tid til lidt små reparationer. Jeg fik slebet dækket, fjernet lidt rust, og til sidst malet det. Her fik vi besøg af Dortes kusine og mand, som skulle sejle med en uges tid. Vi havde nogle hyggelige dage i Chalville, inden vi sejlede mod La Four, og igen i år var det dagen inden Bastilledagen, som blev fejret med musik og kæmpe fyrværkeri. Efter Chalville var vi ligesom på hjemmebane, da det var 3. år, vi sejlede denne strækning. Så det var hyggeligt at have gæster med, da vi vidste lidt om området. Vores sidste stop i Frankrig var Givet. Her afleverede vi vores hænder til sluserne, og så gik vi ind i sidste etape mod vores hjemhavn i Huy. Når man forlader Namur, er det ligesom at køre på motorvejen, og man er på vej hjem. Så alle tanker går på at pakke båden ned og ikke glemme noget. Heldigvis har vi gennem de år, vi har haft båden, lavet lister og rækkefølger på en god nedpakning.
Men det er ikke det nemmeste, når temperaturen er over 30 grader og en luftfugtighed, der er meget høj, så er det lidt svært at holde hovedet koldt.